Grau. Moment, komm in her. Ah, so bitte. Wir haben vor und Claire von Evo. Wie? Hvem er vi? Kommunens tekniske afdeling. Og hvad er det for nogle klager? De klager over, at hønsene render rundt på deres grunde og skider det hele til. Der er hønselort overalt. Og det er sket flere gange. Der er ingen, der har klaget til mig. Du kan jo også se, at de er forsvaret, at de lukket inden min høns. Jamen, de er altså klaget. Og det er specielt hende, der bor derovre. Hende der, hun er ny. Nej, hun er tilflytter. Så hun er ikke her fra byen? Nej, de er fra Rungsted Kyst. De? Ja, hende og hendes to døtre. Nå, det forklarer nok lidt af problemet. Jeg kan ikke forestille mig, at der er mange, der har problemer med hønselort i Rungsted Kyst. Nej, der er de virkelige problemer. Med kriminalitet. Har jeg ikke set dig før? Mig? Det tror jeg ikke. Jeg kan da kende bilen. Det var dig, der snuste rundt nede på Markvejen. Du kørte efter de to piger. Hendes to døtre. Du virker meget interesseret i en mand, der kommer fra den tekniske forvaltning. Nå, der var jeg bare på et andet job. Ved du hvad? Jeg er færdig her. Jeg indgiver den officielle klage, og du vil sikkert høre fra os inden månedens udgang. Det tager så fucking lang tid herude på Bølandet, mand. Bare de der landbrugskøretøjer på størrelse med dinosaurer, mand. De er umulige at komme forbi. Kunne I ikke bruge normalt største traktor, mand? Det var dig og hende, der lavede det kub i København sidste år. 2 millioner. Jeg har en helt stak avisartikel om jer. Men en ting, jeg ikke forstår, at de skrev, at manden var anden etnisk udseende. Det der holder du din kæft med. Du kan tydeligvis se, at jeg ikke er anden etnisk udseende, ikke mand? Skide journalister, der ikke har øjne i hovedet. Det holder du kæft med, det der. Hun er stukket af med alle pengene, ikke? Ved du hvad? Hvis du pipper så meget som et ord til nogen med det her, så har du hverken hønsegård eller hus i morgen. Forstået? Fuck, man. Bullerøv!